Sidder Felicia og bader udenfor? På en dejlig sommerdag, ikke? Ej, Felicia, nej, skat. Nej, anden skal ikke derop. Anden skal ikke derop, nej. Nej, anden skal ikke der. Nej. Heller ikke på blomsten. Nej. Anden skal her. Felicia. Nej. Anden skal her. Hernede i badekar. Felicia, nej. Ikke lege med blomsten, skat. Kom. Ja. Se. Felicia. Ja. Kom så. Felicia. Øj, hva? Nej, Felicia.